Men det er altså som person, man må gå ud og indtage det felt, der ligger, og fylde den rolle ud, som præsterollen er. Og det afgøres i mødet mellem præsten og det enkelte menneske, om embedet så stadigvæk har betydning og vægt, om der stadigvæk bliver knyttet en troværdighed til præsteembedet. Og de fleste, de vil jo også sige, jamen min præst, eller den præst, jeg sidst mødte, det er ens egen personlige, konkrete erfaring med, at man har mødt en præst, hvilket de fleste jo faktisk gør af og til. Det er der, det afgøres. Og det er der også menneskers forhold til folkekirken afgøres. De vil tale om deres forhold til folkekirken ud fra, hvad det var, de oplevede sidst, de var i kontakt med en præst.